Der ramte den noget, ikke? Han er derinde. Kæft, Hvad? kæft. Eller ud. Nej, du gider røv. Oliver, stille. Du får ingenting. What the fuck? Ah! Nej. Det vidste jeg kraftedeme ikke, han kunne det der. Vildt. Så lige pludselig dykker han bare op imellem os. Okay, jeg løber lige tilbage, jeg skal bare lige have hjertet. Ja. Nej! Ah, han kommer efter mig, William. Ole, du har mig som dit S i ærmet. Yeah. Oliver, du lovede. Jo. Det var godt det der. Så du det? Jeg kommer nu. Satan, jeg er på vej. Var lige ved at løbe ind i mig. Jeg slår. Så på den anden side af mig. Wow, nu dør han. Nå, jo. Det hedder bare afslutning. Når jeg lige kommer i level 2, så under jeg. Om det var da hurtigt, det lyder dejligt. Fuck. Face roller mig. Jeg hader de der teamfights i den her jungle der. Det var godt. Ja, jeg er lige kommet herop, men så mister jeg bare alt mit liv. Jeg er sindssygt god til at redde folk. Jeg er mega god som Lulu. Jeg siger det bare. Shit. Politi! Jeg har ikke mana. Hvorfor frygter jeg også det hele for dig? Ja. De 2 tanks. Du kan godt gøre det hurtigt. Fuck, hvor er det sjovt det her. Så længe jeg har mana, så kan jeg lege med ham. Wow, han er god. Swing. Jeg spiller ulti, hva'? Jeg kommer, William. Så. I er fest. Jeg nåede ikke. Okay. Så gå tilbage. Hvad skal jeg lige for dine økser? Det er en af mine angreb. Nå, jeg tror det var en item. Hvor man gør det? Det koster ikke mana. Det er mega nice. Hvad er det så vel? Der er ikke en ulempe til det. Eller jo, det er der, men jeg kan ikke. Nej, sejren med blomster. Hvad er det sæt? Så stod William sejren, han er fucking okay. Ja, en kanin. Dø. Sådan er der. Fuck, jeg føler mig uovervindelig. Ja, når du har mig. Nu dør du, det ved du godt. Fuck. Ja. Jeg har ulti, hvis det skal være. Okay, ulti William. Nej, jeg har den. Sådan der. Fuck! Nej! Jeg var tæt på det der. Den her. Jeg hader den der. William tilbage. Okay, det jeg har ulti. Boom! William? Har du en sidspor lige nu? Jeg kan virkelig ikke høre, hvad du siger. Jeg er i gang med noget hektisk her. Har du en sidspor? En flidspor? Plus. Ikke meget. Det er første gang, jeg har set, at du har en Run! Speculate! Kom lige og redde din røv her. Ej, god! Nej! Mis! Du er kraftet med en spade nogle gange. Boom! Ja! Fuck dig! Mis, nu går du lige væk. Nå, det så jeg ikke. Jeg har ikke noget mana. Det er, hvad du bliver altid ondt. Hey. Eller sig nu nej, så vi kan få det her over. Svin. Okay, vent lige på mig. Eller har vi en AFK, eller hvad?
Wow. Jeg har ham! Fuck dig! Tak. Svin!